ね。よいしょ。いやいや。いやいや。あ、見よ。あ、Ja. Ja. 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 No. Just mine on that. Yeah, yeah.Det var bare et par små gulerødder. Åh ja. Men det er mest Milo, der gider dem. Ja, de andre gad ikke rigtig have nogen det. Men ja, det er jo også fint nok. Så. Tak nu. Så.
Milo. Oh, Mina. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Oh, man. So sure. Oh, yeah. Ay, ay, ay. So. Oh, yeah. Oh, this guy. Yeah. Yeah. More Christmas trees. Yeah. Mia. Doftade bär. Det är fläskigt. Oh ja. Oh. New one. Oh, yeah. Okay.
Nå, vi kan se, hvis det virker, så kan jeg lære ud. Og det kan vi gøre. Må lille vej ind i standen. Ja. Uha. Og mere. Ja. Hvad er det? All that mud. Ja. Yeah. They're not so easy, no. Okay, it's raining. Oh.
Tired. And it's raining, of course. Rain. Yeah.
ja. Hvad laver du? Ja. Ja. Ha ha ha.